I Vor Herre Bevares er vi denne gang taget på besøg i en mindre by, små 10 km nord for Aalborg. Ligesom byen, der ligger kirken lige i udkanten af Hammerbakker, og kirken den ligger på en bakketop i den nordlige ende af byen. Det er nemlig kirken i Vorskov, som denne gang får besøg af Vor Herre Bevares. Vorskov Kirke hører til blandt de yngre kirker i Danmark. Indtil kirken blev opført, der skulle beboerne i Vorskov begive sig igennem Hammerbakker til Hammerkirke, når der var kirkelige begivenheder. Men så i 1906 blev grundstenen lagt til bygningen her, og den 6. juni 1909 stod Vorskov Kirke færdig. Og en af de ting, der nærmest springer lige i øjnene på en, når man træder ind i kirken, det er hvælvingen over alteret. Og Susie, den hvælving, den fortæller jo en historie. Jamen, det er legenden om en kæmpe, en stor og mægtig mand. Og han var faktisk så stor, at han tænkte, at jeg må kunne arbejde for nogen og gøre en forskel. Men jeg ville arbejde for den mægtigste og største konge i verden. Så han tog ud til et kæmpe palads. Og derude, der gik han i tjeneste hos kongen. Og kongen var selvfølgelig ret glad for at have en stor kæmpe, der var stor og stærk til at passe på ham og hjælpe ham igennem livet. Men så en dag, så kommer der en nar til slottet, og den her nar, han fortæller selvfølgelig eventyr og synger sange. Og nogle af de her eventyr, han fortæller, de handler om Satan. Og hver gang naren nævner Satans navn, så gør kongen sådan her for sit ansigt og bryst. Og kæmpen, han tænker, det er da noget mærkeligt noget. Hvorfor gør kongen sådan, imens han ser enormt bange ud? Hvorfor gør han sådan hver gang, at naren nævner Satans navn? Er der virkelig noget, en konge kan være bange for? Og kæmpen, han spørger kongen, hvorfor gør du sådan? Jamen, det er fordi, jeg frygter Satan mere end noget andet her i livet, og så slår jeg korsets tegn for at beskytte mig selv. Men tænk kæmpen, hvis kongen er bange for Satan, så må Satan jo være mægtigere end kongen, og derfor så vil jeg da hellere arbejde for Satan. Og kæmpen siger farvel til kongen og tager ud i verden, og der går ikke lang tid. Satan er rimelig nem at finde, og vil også gerne have hjælp af kæmpen. Satan kan altid bruge en stor og stærk mand, og de drager afsted ud i verden. Og efter noget tid, så kommer de forbi et sted på deres vej, hvor der står noget i vejkanten, og kæmpen, eller Satan og kæmpen, de gør en stor bue udenomkring. Og kæmpen tænker, det er noget mærkeligt noget. Er der virkelig noget, at Satan er bange for? Og kæmpen spørger, Satan, hvad er det, du er så bange for? Jamen, det, der står der i vejkanten, det er et kors med Kristus på, og ham frygter jeg mere end noget andet. Og så tænker kæmpen, hvis kongen er bange for Satan, og Satan er bange for Kristus mere end noget andet, så må Kristus da være det største overhovedet i verden. Og så tager kæmpen ellers ud i verden for at lede efter Kristus. Men han er svær at finde. Og han leder rigtig, rigtig længe. Og på et tidspunkt, der kommer han op til en eneboer og spørger ham, hvor kan jeg finde Kristus henne? Og eneboeren, han siger, du kan faste og bede. Det synes kæmpen altså ikke er et særligt godt forslag, fordi han kan rigtig godt lide at spise mad. Og det der med at sidde og være stille og bede, det er ikke så tiltagende. Nå, siger eneboeren, hvad kan vi så finde ud af? Ved du hvad, Kristus har brug for alle mennesker. Og sådan en stor og stærk mand. Der er en flod hernede. Kunne du ikke gå ned og være ved den flod? Og når der så kommer folk, der skal over floden, så kunne du hjælpe dem. For der er rigtig mange, der drukner i den her flod. Jo, men det vil kæmpen rigtig nok gerne. Hvis det kan gøre, at han finder Kristus, så er det det, han skal. Og han tager ned til floden, og i lang tid hjælper han børn og voksne over floden, og den er stor og brusende. Så en nat, hvor kæmpen ligger og sover, han har sådan en lille skur ved floden, der banker det på døren. Og kæmpen går ud og åbner. Og der er ingen mennesker. Der er intet at se. Der var bælragende mørkt. Og han går ind igen. Og lidt efter, så banker det på døren igen. Han går ud og åbner igen. Og han kan stadigvæk ikke se noget. Tredje gang går han ud og åbner. Og der står der en lille dreng. Og spørger, om kæmpen vil hjælpe ham over floden. Det vil kæmpen selvfølgelig rigtig nok gerne, og tager den lille dreng op på sin ryg, op på skuldrene, og begynder at gå ud i vandet.
Jo længere de kommer ud, jo tungere føles drengen, og jo mere vand kommer der hen over ham, og det til sidst dækker vandet faktisk næsten kæmpens ansigt. Men han kæmper sig videre, trods det, at han synes, at drengen bliver tungere og tungere. De kommer dog over på den anden side, og kæmpen sætter drengen ned og siger, du føles som om, at jeg bar al verden på mine skuldre. Hvordan kan det være? Jo, siger drengen, det gjorde du faktisk også, for du har båret Kristus. Og det er jo en fantastisk historie. Og kæmpen får at vide af Kristus, at han skal plante sin stav uden for huset, og næste morgen står der et smukt træ uden for huset. Og kæmpen får et navn den dag. Han får nemlig navnet Christoforus. Og Christoforus, det betyder ham, der bærer Kristus. Og derfor er det også ret sejt, hvis du kender nogen, der hedder Christoffer, så kommer det nemlig deraf. Og Christoffer betyder nemlig ham, der bærer Kristus. Susi, der findes jo mange forskellige former for gudstjenester, ud over dem, vi kender fra om søndagen. Og en af dem, det er spaghetti-gudstjenester. Hvad er det for et koncept? En spaghetti-gudstjeneste er en gudstjeneste i børnehøjde. Man kan sige, at man tager kirke og kristendom, og så putter man det ned, så det bliver lidt spiseligt for børnene. Og vi spiser også sammen. Ikke inde i kirken, men først så har vi gudstjenester, bagefter så går vi over og spiser spaghetti og kødsovs. Og der er navnet spaghetti-gudstjeneste. Vi tales ved om spaghetti-gudstjenester lige om lidt. For nu kan I nemlig komme med til en spaghetti-gudstjeneste i Nørre Sundby Kirke, hvor også musikken var i højsædet. Rytmetoget har indtaget Nørre Sundby Kirke med Tom McEwen i spidsen. Missionen er enkel. Børnene skal fanges ind i jazzens verden. Jazz er vel ordentlig musik, men der er mange, der ikke forstår det måske, og det gør vel ikke noget. Men bare de bliver interesseret på en måde og lytter. Og nogle gange er de ikke klar over, at de lytter så meget, men musikken er der, og i situation er de blevet ligesom tryllet ind i et eller andet verden. Jo, det lyder så poetisk, men jazz er også poetisk. Vi vil gerne afmystificere jazz som genre, kan man sige. Det er, jeg synes nogle gange, der er sådan en lidt for, måske en lidt selvhøjtidelig aura omkring jazz. Og den kunne vi godt tænke os at pille af. Den slags selvhøjtidelighed forsvinder helt automatisk, når man ifører sig et vaskebræt slips. Koncerten med Rytmetoget er en del af en spaghetti-gudstjeneste, og Tom McEwen kan godt lide, at koncerten bliver spillet i kirkerummet. Men jeg er glad for, at kirker kan bruges til så mange ting. Musik, komik, alt muligt, fordi det er også en del af livet. Nu går jeg helt herover. Tag bare et hus. Røj, det er helt. Kirker, de har en bestemt, en særlig god akustik. Når man siger, hallo, hallo, der er en dejlig lyd i. Det er ikke ligesom hovedbanegården, vel? Så måske, det ved jeg ikke, det kunne måske være en sidegevinst, at man også kunne være med til, det her det skal ikke forstås negativt, men måske kan man pille lidt af det, måske, hvad skal det forhøjtidelige ud af det at være i en kirke. Det må godt være sjovt også, synes jeg. Var vi jo høn evig glad? Ligesom... Ja, ja, vi kan godt prøve det. Det ved jeg jo ikke. Det helt tydeligt, at de nød det mindst lige så meget som børnene, og den glæde, de havde ved at lave forestillingen, den smittede rigtig meget, så det var rigtig sjovt. Jeg har mange CD'er og LP'er derhjemme, det er en ting, men at se musikere til koncert live, levende, det er altid sådan en plus. Og så slutter vi ellers af med en klassiker. Oh, man. Man is...
sig med øllebrød. Hvor man kaster under skutter. Hvor man tegner på tapeter. Hvor man slår en masse putter. Hvor man hænger i gardinen. Og hælder mænd på stolen. Må man spise alle blomsterne og vente på en jule? Men det må vi gøre. Fy, stam, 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 fy, ah, ah, stam, stam, fy, fy, det er ikke sin sund, så måske. Så hvis nu har vi lige set et indslag, hvor musikken er en stor del af en spaghettiudstjeneste. Hvordan gør du, når du holder spaghettiudstjeneste? Jamen, vi gør rigtig meget ud af at bruge gentagelser, fordi man ved, at lige præcis gentagelserne til børn, når de er små, det stimulerer simpelthen deres udvikling. Så vi har nogle faste elementer. Vi starter med en kuffert, vi åbner, og der gemmer sig en ting, som slår dagens tema an. Så har vi en sang, vi starter med, som børnene nu kan udenad. Og så får de en fortælling. Men den fortælling, det er lavet på en, det er jo ikke mig, der står og læser op fra Bibelen, for det børn overhovedet ikke får noget ud af. Men det er en fortælling med rekvisitter eller et skuespil, men det kan også være, at jeg inddrager børnene. Da jeg havde om Babelstårnet, så havde jeg taget de store legoklodser med, og så fik børnene ellers lov til at bygge ind i kirkerummet et kæmpe Babelstårn, og imens jeg fortalte historien, også bagefter, så skulle det selvfølgelig vælte så falde sammen med et ordentligt rabalder, præcis som i historien om Babelstårnet. Hvad er så vigtigst for dig, når du holder spaghettigudstjenester? Er det, at ungerne først og fremmest skal have en god oplevelse, som så er i kirkeligt regi, eller skal der også noget budskab med? Mm. Det er faktisk begge dele er rigtig, rigtig vigtigt for mig. Jeg hører selv til en generation, som når jeg har tænkt kirke, har haft for ondt i maven, ikke tænker, at det er godt omkring kirke. Så for mig har det været rigtig vigtigt at lave en gudstjeneste, hvor børnene får en god mavefornemmelse, når de tænker kirke, at kirken er et sjovt og dejligt sted at komme. Det er selvfølgelig et af de vigtige mål med det. Og det andet, det er selvfølgelig også, at de skal være fortrolige med kristendommen og de bibelske fortællinger. Og så det der med netop, at det så skal være på børnenes præmisser, altså hvordan balancerer du så mellem dels den gode oplevelse, som ikke virker skræmmende eller kedelig for et barn, men så samtidig også, at der kommer noget af budskabet med. Mm. Jeg inddrager stort set altid børnene. Det kan være, at der skal bruges nogle engle til fortællingen om Jakobs himmelstige, hvor børnene lynhurtigt kan få et par vinger på, og så kan være med i fortællingen. Men det kan også være, at vi er til bryllup, og det er brylluppet i Kana, og hvad gør man til bryllup? Man synger og danser, og man spiser bryllupskage. Og så kan man sådan bruge små, simple virkemidler til at inddrage børnene i fortællingen, så fortællingen opleves. Vi lytter ikke bare til den, men vi oplever den også med kroppen. Og lige præcis til de her små, som jo er vuggestue, børnehavebørn, der er det jo en fantastisk måde og enormt sjovt arbejde. Og de der små størrelser, der, hvordan tager de imod det? Jamen rigtig godt. Jeg har flere fortællinger, hvor forældrene de bagefter siger, at nu peger børnene ned på kirken og siger, at det er min kirke, og spørger til, hvornår skal vi i kirke igen, og glæder sig rigtig, rigtig meget til at komme til spaghettigudstjenester. Det må være en fed fornemmelse. Det er rigtig, rigtig fed fornemmelse. Jeg glæder mig altid til at holde spaghettigudstjenester. Og vi har en stor, fast menighed, som kommer. Altså, til vores spaghettigudstjenester er vi som regel mellem 60 og 100. Og det er altså det er en ret god procentdel af vores sognebørn. Og det er ofte flere, end vi kan skrabe sammen om søndagen. Så vi er godt tilfredse. De børn, som så er med til spaghettigudstjenester, som vuggestue eller børnehavebørn. Ser I så dem senere i livet? Jamen, det gør vi selvfølgelig til konfirmationen, men jeg havde en sjov oplevelse her for nogle år tilbage, da vi havde haft spaghettigudstjenester i 3-4 år. Der var de første børn begyndt at vokse fra det, og syntes måske, det blev lidt for barnligt og lidt for simpelt. Og der blev jeg kontaktet af et hold forældre, som sagde, kan vi ikke lave noget for den der skole, mellemgruppe i skolen, altså de her 7-11-årige. Der gik jeg ind i et samarbejde med de her forældre, og det har ført til, at vi de sidste 2 år hos os har haft junior spaghetti gudstjenester, hvor det jo så kræver lidt mere forberedelse og en anden type gudstjeneste.
Og vi kan også være, at det kan blive lidt mere uhyggeligt. De sidste par år har vi holdt nogle meget uhyggelige og skræmmende Halloween-gudstjenester. Nu bevæger vi os en tur over i kunstens verden. Nu kan I møde en mand, som elsker kunst. Ikke fordi han selv svinger penslen eller udformer skulpturer. Næh, Søren Nielsen han sælger og formidler den slags kunst, der ifølge ham selv har et godt budskab. I Majrup Kirkeby, lige uden for Holstebro, ligger kunstformidling.dk. Søren Nielsen startede projektet efter en tur til Spanien. I startede i hvert fald for alvor, da jeg besøgte Arne Haugen Sørensen i Spanien. Arne Haugen Sørensen er en af de store danske kunstnere, og også en af dem, der laver rigtig meget kirkekunst. Og så, efter han havde lavet et kunstværk til Holstebro Kirke, hvor jeg er præst, så besøgte jeg ham i Spanien, og så så jeg jo for eksempel, altså ud over malerierne havde på væggen og gik og arbejdede med, så jeg også, han havde jo skab og skuffer, ligesom jeg nu også har her i kunstformidlingen. Så havde han jo masser af radering og litografier og sådan noget gemt af vejen nede i Spanien. Der var aldrig nogen, der så det, sådan set, de lå bare der. Og så fik jeg øje på dem, og så sagde jeg til ham, ved du hvad, skulle jeg ikke tage og hente sådan nogle værker med hjem til Danmark? Så folk kan få lov at se dem, i det mindste. Kunst er vigtigt for os mennesker, og et billede kan mere end at pynte. Og ligge og kigge på det, eller sidde hen i sin egen kirke med sit liv, når det var svært, og kigge på det, det kan være en fantastisk hjælp og trøst. Fordi så tænker man, sådan er jeg i Guds hånd, eller i Guds hænder, med mit liv. Også med, med det faktum, at jeg måske er ved at dø. Og det kan give tryghed og håb og livsmod. Og det har jeg oplevet masser af gange. Og sådan er det med kunst. Det gør noget ved os, når det er godt. Folkekirken rummer mere kunst, end de fleste tænker. Udover altertavler, som jo typisk er malerier, for eksempel, eller glasmosaikker kunne være, eller krucifixer og sådan noget, som vi har inde i kirkerne, så har vi jo også i rigtig mange danske kirker jo kirkeskibe. Det her er nok sammen med, at vi er en nation med en masse kyst og sådan noget, og skibet er et symbol på, altså det et skib kan, det kan bringe folk frelst fra havn til havn. Sådan kan kirken, eller rettere sagt kirkens budskab om Kristus, så vi bringer os frelst fra lukke til grav, eller fra livet her hjem til det evige liv. Når man tænker på altertavler i kirker, så skal vi lige have med, at oprindeligt var det jo bare en glasrude, hvor sollyset kom ind søndag morgen kl. 10, altså Jesus som verdens lys. Menigheden sad og kiggede mod øst. Så blev det moderne på et tidspunkt, og så siger dæk ruden af, og så får altertavler det ind. Og en altertavle, det kan jo for eksempel være sådan et korsfæstelsesbillede, med Kristus og de to røver, det er malet af Torbjørn Olsen. I dag er det jo en vis bevægelse af, at man er tilbøjelig til måske at fjerne nogle gange altertavlerne igen, og så lukke ruderne op i de gamle middelalderkirker, og så få glasmaleri eller glasmosaik ind på det sted. Og det er rigtig smukt, fordi der er et eller andet fantastisk samspil mellem glaskunst og lys. Altså, det er jo lyset, der giver liv til kunsten. Og glaskunsten er med til at gøre, at vi får øje på lyset. Og det er det, vejs om i kirken, nemlig lyset, som Jesus Kristus er, verdens lys. Ham skulle vi gerne få øje på, når vi er i kirke. Og det kan glaskunst være med til. Kunst hører dog ikke kun til inden for kirkens mure. Der er masser af fantastisk kunst i kirkerne, men der er også masser af fantastisk kunst rundt omkring, både på museer og ude i det offentlige rum, og hjemme i vores mere private rum. Altså i privatsfæren, altså det her jo. Altså, jeg kan egentlig ikke så godt lide udtryk af religiøs kunst og sådan noget, men jeg kan lide udtryk af god kunst og så videre. Kunst, der vil noget. Og det er altså rigtig god kunst. Det bliver også tit altså noget, der det rører en dybt. Så det ene har fat i de samme elementer, som for eksempel den store kristne fortælling har fat i. Altså det, der når ned i ens sind og giver en håb og livsmod og glæde. Der er masser af ting, der tager mod fra os, så vi falder lidt sammen. Og derfor er det så vigtigt at have nogle ting, der løfter os op igen. Hvorfor er det egentlig, at salmer for eksempel er så fasttømret en del af gudstjenesten?
Jamen det stammer jo egentlig, vi kan jo slå op i vores bibel, og så kan vi se eller læse, hvordan de første kristne holdt gudstjenester. Og der var sangen en del af det at være sammen i tilbedelsen til Gud. Der sang man, og man lyttede til fortællinger og læste brevene. Helt tiden læste breve fra for eksempel Paulus og andre, som var skrevet til menighederne. Og senere hen, så kommer der jo det store gennembrud i vores reformationshistorie, hvor at for eksempel Luther og Calvin og andre skriver salmer, der hører reformationen til. Og det er også der, vi får den lyd, vi kender i kirken i dag. Altså det er folkets musik. Det skulle være forståeligt for menigheden. Salmerne skulle være på modersmålet, og musikken den skulle være glad og festlig og storslået, og orglet får virkelig en plads i kirken der. Hvis man nu så som præst får lyst til at skære ned på antallet af salmer til en gudstjeneste, siger, vi tager lige en mindre i dag. Ja. Kan man så egentlig det? Nej, det kan man ikke. Altså, man kan sige, at vores søndagsgudstjenester følger en fast liturgi, og den skal vi følge. Og så kan der være lidt færre, hvis der ikke er altergang, men ellers så hedder det enten 4 salmer eller 6 salmer. Musik kan altså bruges i mange forskellige kirkelige sammenhænge. Blandt andet også, når man skal fortælle kommende konfirmander om de skyggesider, som livet også kan byde på. Vi tog med til konfirmandgudstjeneste i Nørresundby Kirke. De mørke steder er ikke så mørke, når du er her. De mørke steder er ikke så mørke. I Nørresundby Kirke er der gang i en noget anderledes konfirmationsforberedelse med en særlig gæst. Velkommen til Mathilde Falk, som skal føre os igennem med sine sange. Da jeg var på jeres alder, der fik jeg det rigtig svært psykisk og udviklede en spiseforstyrrelse. Og blev indlagt på psykiatrisk afdeling med det, og var det 1,5 år, og jeg fik hjælp. Og kom ud på den anden side af det, og begyndte at skrive en masse sange. Og jeg vil gerne spille nogle af de sange derfra. Jeg har ar på min sjæl og ar på min krop. En dæmon på skulderen bliver ved med at dukke op. Tager afsted fra denne virkelighed, for i den er der ikke plads til os. Vi tager afsted fra denne virkelighed, for at fuldende vores hemmelighed. Kom ud af mit hoved, det her er slut. Vi vil kun have hinanden, fordi det er forbudt. Jeg er glad for, at jeg kunne sige, at jeg har haft det svært, og stadigvæk stå og være glad nu. Og altså både kunne være seriøs, men også lidt mere løs og glad. Det synes jeg er dejligt at have med. Og de mørke steder er ikke så mørke. Nu kunne jeg se, at der kom nogle piger ud også bagefter her, som gerne ville spørge lidt til det her, hvad vil det egentlig sige at have det svært, hvad vil det sige at have anoreksi? Og bare det, at de stiller mig de spørgsmål, det bliver jeg glad for. Det ville jeg have været glad for. Eller det var jeg glad for de gange, hvor der var nogen, der ligesom talte lidt mere frit for leveren om de svære ting i livet, da jeg var i den alder. Aftens konfirmationsforberedelse er arrangeret af præsterne i Nørresundby Kirke, og der er både oplæsning og altergang. Men omdrejningspunktet er Mathilde Falks sange og livshistorie. Hun er meget god, men for at vide, hvad man skal gøre, og hvad der er dumt og hvad der er klogt. Hun var god til at sætte sig ind i, hvordan de unge de taler med hinanden, og jeg synes, hun klarede det rigtig godt. Da jeg sådan blev rask efter min spiseforstyrrelse, der begyndte jeg at gå til en masse fester og lære det der med alkohol at kende.
hvilket kan være rigtig sjovt, men det kan også tage overhånd. Og det ved jeg, det er nok sådan noget, som I eksperimenterer med nu. Og det gik lidt galt for mig. Begyndte at drikke for meget og prøvede også at tage stoffer. Og det blev jeg også desværre lidt for vild med. Det er ikke så sjovt, som man hører om. Men i dag, der kunne jeg mærke, at nu var det nok, og nu måtte jeg ligesom få styr på mit liv. Og der skrev jeg den her sang, Slukker lyset. Du tror, du har mig i din hule hånd, men du skal se, hvor hurtigt jeg kan glemme. Jeg ved, det har været lidt for det før, men mig vil du aldrig kunne tæmme. Jeg ser en svær alder, ikke? Der sker rigtig, rigtig meget. Og så ser jeg jo børn, unge, som har brug for fællesskabet. Altså det er svært at rigtig stå selv, så man har brug for de andre, og hvad synes de andre om det hele, før at man helt selv kan tage stilling til, hvad man egentlig selv synes. Så jeg ser en masse usikkerhed i sådan et lokale som i dag. Susi, hvordan påvirker kirkemusikken egentlig dig i dit daglige arbejde? Jamen, det betyder jo rigtig meget. Altså, musikken er jo med til at sætte temaet, og det er også med til at sætte stemningen for gudstjenesten. Så hvis du har en mindehøjtidelighed, eller du har et bryllup, jamen, så er det to forskellige stilarter, vi skal have. Så kan de også være med til at sætte temaet, forstået på den måde, at de kan understøtte det, der bliver forkyndt, men de kan også lave en skæv vinkel eller åbne for nye tolkningsmuligheder til det, der præsten står og siger. Men det er meget, meget vigtigt for mig, at salmerne passer til den stemning, man gerne vil. Så musikken, hvis det skal være en meditativ gudstjeneste, så skal musikken også meget gerne afspejle, at det er det, der skal være. Og med de ord runder vi, hvor Herre bevares her fra Vorskov Kirke af i denne omgang. Kig endelig med næste gang, når vi besøger en ny spændende kirke. Tak for nu. Op på gensyn.